Hej YouTube. Det her det er min første Minecraft-video. Og jeg vil ganske kort starte med at præsentere mig selv. Jeg hedder Morten, også kaldt Ned the Hitman. Jeg vil prøve at lave den her første YouTube-video i Minecraft, som på cirka 10 minutter. Det bliver ikke så lang video. Jeg skal lige prøve min computer af. Det er en ældre Lenovo-computer, jeg har, som ikke har de fede specs. Det er en bærbar computer, så hvis det støjer lidt i baggrunden, så er det nok bare den, I kan høre, at der larmer. Jeg vil lige starte her med at fælde noget træ. Det kunne være, at vi skal bruge det, som vi skal lave et arbejdsbord. Sådan der. Så en gang her. Vi laver lige et arbejdsbord her til at starte med. Og så vi har lavet op til planker først. Sådan der. Det klemmer altid. Et stykke arbejdsbord. Vupti. Og en stak planker. Så har vi lidt at gå i gang med. Jamen, lad os se en gang her, om der falder noget ned til os. Jeg tror lige, vi skal have fældt den her også. Inden der falder noget ned. Det her er som sagt min allerførste video på YouTube, så bær over med mig. Jeg er ikke vant til at sådan tale til et publikum, som ikke er her, som jeg ikke kan se. Så derfor bær over med mig, når jeg taler. Jeg gør det så godt, jeg kan. Så anden kan jeg ikke lide til det. Så skal lige have lidt grisemad her. Jeg spamklikker bare lidt. Fordi jeg har første gang, jeg prøver at spille i 1.9 version. Jeg har hørt, at de andre har lagt det på hylden, det med at spamklikke. Det kunne være, at vi skulle prøve at gå en tur i den ørken her, og se om der skulle være et desert temple. Eller noget andet spændende, vi kan bruge. Umiddelbart ser det ikke ud til, at der er nogle byer i nærheden her. Så lad os prøve at se, om vi kan komme over vandet her. Der er lige en gang sove, og den kan vi lige tage med på vejen her. Den kan vi altid bruge, hvis vi skal have lavet nogle bøger eller lignende. Som sagt, det kan godt lagge lidt, det her spil her. Mest fordi, at min computer, den er rimelig dårlig. Jeg skal have sparet sammen til en ny på et tidspunkt, om det bliver en bærbar, eller det bliver en stationær. Det er jeg ikke lige helt klar over endnu. Jeg ved godt, at stationen er klart det bedste, men jeg kan godt lide fleksibiliteten i en bærbar computer. Så ved jeg også godt, at man skulle nok betale mere end 3.000 kroner på en bærbar computer for at få noget, der er ordentligt. Det er en ældre maskine, jeg har, så
Der var så en landsby over. Lad os gå over og se, om der er noget spændende i den. Der er godt nok også noget bjerg lige herovre. Jeg kunne godt tænke mig på et tidspunkt at lave et en XP-farm inde i et bjerg. Nu den her, den er langsomt om at lukke verden også, fordi at som sagt, min computer er meget langsom. Jeg holder de faglige møder inde, eller hvad? Jeg tror nok, de gør. Nu skal vi se, hvad har vi der. Det er en librarian. Vi mangler at tage seriøst nogle døre her. Så er vi to biblioteker her i byen. Der er også nogle herovre. Det kunne da godt være, at det ikke var et helt dårligt sted at starte en verden op. Jeg kan lige prøve at tage koordinaterne en gang her, bare lige sådan, for at se, hvor vi er henne. Også hvor højt vi er oppe. Vi er oppe på dag 70. Så her kan I også sådan lige let se mine specs på min computer. Det er en Pentium CPU med P61 2 GHz. Sådan der. Det kan jeg altid se på videoen igen, hvor den er ledes. Skal vi se, der er sørme også en hule hernede. Nogen hjemme. Ganske kort, så kan vi lige tale en lille smule om mit skin. Nogle af jer kender måske Hitman Agent 47 fra en film. Han ser nogenlunde sådan ud. Han er en lejemorder. Ikke at jeg er nogen lejemorder på nogen måde, men jeg synes, det er en meget fed figur, og derfor har jeg også valgt at bruge ham her i Minecraft. Hitman er jo også startet egentlig som et computerspil, og blev så senere til en film. Så kan vi ikke finde nogle får, så kan vi, at vi kan lave en seng. Der er nogen derovre, kan jeg se. Der skal vi så også den. Det er måske meget rart, hvis det nu bliver nat herinde så længe, at vi kan få et sted at sove. Tre stykker ud, to sorte og hvid.
skal passe på her, når jeg spiller på den her computer, at og det lagger lidt, at at jeg ikke lige pludselig falder ned i et hul. Så der er en lille smule bloklag her også. Samle noget kul, så og noget sten herinde til længe, så kan jeg få lavet mig en ovn, så kan jeg få stegt nogle bøger. Nu ved jeg slet ikke, om om computeren optager den her lyd, som jeg sidder og siger. Det håber jeg, den gør. Jeg har bedt den om at optage efter den her USB-mikrofon, som heller ikke er verdens bedste. Der er plads til forbedringer, som vi siger. Jeg er amatør på det her punkt, med hensyn til at spille på spil og uploade videoer. Men der er jo en første gang for alting, og alle har jo prøvet at være lave den første video. I er selvfølgelig altid velkommen til at give mig et like på min video, hvis I synes, den var for sådan noget, så kan jeg slagte ham. En træsvær. Sådan der. Monster her. Yes, sir. Ej, der kommer så en flere, kan jeg se. Slå en fakkel her, så er det nemmere at se, hvad vi laver. Så er ham der. En til. Og for så. Sådan der. Vi tog lidt skade, men også noget af en hule, den her. Nå, men det kunne da egentlig være, at vi bare skulle grave os ind her. Jeg ser engang 6 blokke af den der. Og 14 af den der. Men op på søren. Der var søren i en zombie. Den der er blevet ihjel her. Ja, søren så. Ja. Jeg døde sin zombie-villager. Det var her mit første spil. Som sagt, jeg håber, I kunne lide, at jeg vil genopstå lidt og starte henne i mit forår. Så jeg vil egentlig sige tak for nu. Det kan jeg ikke rigtig, når jeg er død, men jeg genopstår lige og siger pænt for det. Sådan der. Ja. Det var her, jeg startede mit spil. Det er muligt, at det ikke lige bliver den her verden, jeg spiller i. Men jeg skulle lige prøve at se, om jeg kunne optage på den her gamle computer. Og se, om jeg kunne få den lyd ud og se, hvordan det var. Men hej hej.